Husk at like og subscribe. Husk at like og subscribe. I dag har vi min ven Nikolaj med. Yeah! Hallo! Ej, jeg ramte et dyr. Hvad ikke ellers, så kaster jeg et sten på dig. Ja, gør det. Jeg skulle lige til at sige, hvis du kaster et sten på mig, men... Skal vi tjekke? Dårlig pim. Jamen. Ja, det gider vi ikke mere. Jeg skal lige derop. Må vi godt kravle herop, Nico? Ja, men vi må bare ikke rutsche. Vi må gerne holde op, men vi må bare ikke rutsche. Ja, det kan jeg fandme, du kan vel godt forstå. Og så er der bare der. Undskyld, jeg baner, men altså. Satan! I helvede. Okay, Nico. Au, Nico. Det er ikke engang sjovt. Den taser. Nico, læg den der pind, eller så lægger vi ikke den her video op. Okay, Nico, kan du lige kravle derop? Gør det der, det skulle jeg røve meget. Jeg skal nok tage din telefon. Thanks. Ja. Der er ikke engang ret langt ned, men jeg er ved at dø. Jeg er fucking nøjst. Okay, vi starter med at lægge den ned, inden vi ser den, ikke? Vent lige. Ej, nu skal jeg fandme... Du kan også bare kravle over den her. Jeg skal ned. Jeg kan ikke lide en snegl på sparken. Jeg skal ned. Så er du virkelig ikke noget godt. Der! Jeg tror, der er lidt. Den har jeg her. Det er lidt besværligt at kravle på stige med en hånd. Hvis I kan forstå det. I kommer lige i lommen. Jeg filmer ikke mere. Nej. Det var bare lidt sort skærm. Jeg står på min telefon i lommen. Og nu må jeg komme op igen. Det var bare lige lidt skræmmekrog. Jeg tror, du ødelægger videoen, Nico. Det gider jeg ikke se på dig. Ej! Fy for helvede. Behåret æbe! Ja, og... Nikolaj! Din behårede abe! Hvis jeg er en monkey, så skal jeg komme til mig. Hey Nico, skal vi ikke prøve det der, hvis vi må i dag? Ja. Det er trampolinen. Så skal jeg fandme... Jeg kan ikke lave et backflip. Jeg tror, det er nemt. Superman. Og hallo, hvis man har lavet et backflip, og man bare... Hvis man bare føler, at man rammer jorden. Og nej. Ved du hvad, så kommer det til at ske. Hvor er den grønne? Det ved jeg ikke. Det er det i hvert fald, ja. Sæletrampolinen. Hvis vi må, så vil jeg gerne.
der, hvor I er inde i grenene. Nej! Det kunne være godt, det her komme op på YouTube. Nico, lad være. Jeg vil ikke engang låse. Jeg kender et trick til, hvis der er låst. Nu kan se her. Hvis der nogensinde er låst. Hvis min lejlighed bliver låst af en eller anden mærkelig fremmed, sådan at vi bliver låst ude, så gør man bare det her. Tak. Det er pisse nemt. Nå, lad os lige tage skoene af. Far, hvor må jeg med til gerne hoppe på sæletrampolin? Hvad? Hvorfor? Hvorfor ikke, far? Nå. Matti? Han går rundt. Jeg tror, han er gået ovenpå. Han gik lige der lige før. Nico? Kommer du? Det ved jeg ikke. Nico? Kommer du? Læser du en bog? Hvad læser du, hva'? Hvad læser du? Gadamanda. Læser du Gadamanda? Nej, det var den, der var mærkeligt blå. Ved du, hvor jeg var henne? Jeg lå under vasketøj. Nej. Jo, jeg gjorde. Nej. Jo, jeg gjorde så. Jeg lå under tørre stativet. Nico, kom lige. Vi skal lige have et godt klip her. Hvorfor læser du sådan en dårlig bog? Nico, du kommer nu. Nico? Ja, jeg kommer om lidt. Du kommer nu. Jamen, 3 sekunder. Nico, du kommer nu. Du kommer nu, Nico. Okay, så du vil ikke have et godt klip? Jo, jeg vil. Nå, det var bare ærgerligt. Jeg ved ikke, hvad det er. Jeg godt ved, hvad det er. Ja, det ved jeg faktisk. Mentos. Hvad laver du? Jeg er bare på dig. Oh, shit. Jeg ved ikke, hvad det selv børn ser YouTube. Ja, det ved jeg, Nico. Jeg er jo ikke dum, vel? Du holder bare din lille kæft. Det er det, man siger til idioter. Ja, ja. Det skal man faktisk godt være at sige. Ellers får man til at tage min forslag. Det er da lige meget. Og lad os se, hvad jeg holder lige nu. Du ved godt, det her kommer på YouTube, Nico.
derfor, at de gjorde det. Nico, det her er din. Nico, det her er din. For det første, nej. Eller for det, ja, undskyld. For det første, ja. Han har en elpiv. Yes, for det ikke. Er det din? Ja. Kan det bare blive over. Sådan det var den måde. Hvis jeg laver den her. Hey, hold lige kæft om min elpiv. Nico, har du bygget den her? Nej, det er grimme, dumme Jose. Prøv lige at se, jeg er Pokémon. Nej, sorry. Pokémon. Kajam! Pokémon. Gas. Så må den her ikke komme op. Så må videoen ikke komme op. Okay. Pokémon. Og Dr. Doom. Jeg hoppede bare. Det er Doom fra Fortnite. Nej. Ja, det er jeg. Han hedder Dr. Strange. Nå, jeg tror det var Dr. Doom. Apropos Fortnite, vi kan spørge min far, om vi godt kan låne CV'et og spille det. Jeg er fucking god til Fortnite. Ved du, hvad jeg også er? Ej. Det er du ikke. Det er du faktisk slet ikke. At jeg ikke er. Det er derfor, at jeg øver mig næsten hver måned. Sidst en gang, der var jeg hjemme ved ham. Så dør han til en grå håndpistol med en lille sniper og en legendary shotgun. Grå håndpistol. Skulle der engang have jeg været hjemme med mig selv i går? Og ved du hvad? Han døde til en håndpistol! Nej. Og det er rigtigt. Og jeg har dræbt den. Han Mace, han blev ved med at få ekstra. Kan du ikke huske det, Mace, han var nødt til at hele tiden få ekstra ting? Ja, men det var dig, der døde. Jeg havde en grå håndpistol. Han havde en legendary, Nico. Selvfølgelig dør jeg. Okay, men der var den Mace, han var hele tiden. Fik ekstra ture, fordi han blev ved med at dræbe sig selv. Nej, han havde noget for. Ja, og første gang, så dræbte han også sig selv. Så Nico, så kan du bare lave nogle tricks. Alle her. Okay, jeg har lige noget at sige til jer derude. Jeg er derude. Alle jeg kan spille Fortnite og blive bedre. Vi er kun børn. Okay, hvis I liker den her video, så laver vi en Fortnite-video senere. Vi har brug for 1000 subscriber like. Hvordan skal vi nå det? Det ved jeg ikke. Nej, men så er 225 subscribers. Hvordan skal vi komme op på 1000? Nå nej, det er 2000, vi har. Prøv at se det legetøj, jeg har. Pokémon. Nej, tøj, fordi han er et lille barn. Toys. Og I don't know what this. I know. It's smell. Og jeg har da også en rigtig dolk. Prøv at se. Nico, det der, det skal du ikke, når jeg skal gynge. Få den der i igen. Slap dog af, det er kun en dolk. Jeg tør ikke at blive vildt. Shit. Jeg er bange for det her. Jeg kan ikke lide det. Nej. Nico, lad være. Lad være, Nico, dit svin. Nico, lad være. Slip. Må jeg gerne prøve? Nu har jeg det. Ja! Kan du ikke engang komme ned? Jo. Spred din pæn. Og lad Okay. dig falde som My Little Pony. Nico, lad nu være. For helvede, Nico. Undskyld. Det er et skævt klip. Nu skal jeg ned og spille Fortnite. Nico, det kommer ikke op, hvis du bliver ved med at lave sådan nogle fucking dumme ting. Okay. Og du skal heller ikke gøre alt muligt mærkeligt, fordi så bliver vi bandet fra YouTube. Og med S, fordi at der
sådan noget op, og så er det din skyld, at vores YouTube-kanal bliver slettet. Okay, så lader jeg det. Skal du spørge, om jeg spiller Fortnite nu, eller hvad? Ja. Så det bliver sådan lidt en anden video. Hvad fanden? LORT. Du er ikke lige. LORT er jo så chill. Chill, baby. Chill. Okay. Pis mig i øret. Pis mig i øret. Ja, okay, jeg venter. Jeg skal nok pisse dig i øret. Ellers tak. Stemmer. Ja. Stingerkniv. Stingerkniv. I can kill all of you guys. All of you guys. I can bolle dig. Okay, nu er det din skyld, hvis din egen account, den bliver slettet. Jeg kan lide at bolle dig. Nej, det er det ikke. Der er en YouTube-sang, der hedder Jeg kan lide at bolle dig. Hell in the world's name of death! Jeg kan de der lort. Fuck ja. Jeg kan lide at bolle dig. Jeg kan lide at bolle dig. Bolle dig. Nu er jeg mere sikker. Ja, jeg kan lide at bolle dig. Nico, prøv at se. Jeg kan lide at bolle dig, siger de. De siger, jeg kan lide at bolle dig. Jeg har med ægte ost på. Mace, han er en brudskab. Undskyld, Mace, men det er det. Lytter, jeg lige sagde, jeg kan lide at bolle dig med ost på. Jeg kan lide at bolle dig med ekstra ost på. Ved du, hvad jeg også godt kan lide? Nej. Og bolle dig med ekstra ketchup. Hvorfor har jeg dig som hjemme? Hvorfor er jeg hos dig? Ja, jeg siger det, fordi du er mærk. Jeg kan lide at bolle dig med ketchup. Det passer. Du bliver bolle mig med ketchup. Jeg skulle da høre en YouTube-slutning på videoen siger tak, fordi jeg ligesom er med på den her video. Næste vil ikke finde noget med, at jeg kan lide at bolle jer. Så sidder jeg i. Og hvad sådan? Okay, jeg var bare sådan, what the hell? Oh my god! Prøv at se, jeg har sygt mange pokaler i knivkast. Jeg har sygt mange pokaler i knivkast. Hvad mener du? Motherfucker. Jeg har over 1 million. Jeg har over 1 million pokaler i dolkekast. Nå, skal vi nu spørge, om vi gerne vil spille Fortnite? Så vil jeg starte. Ja. Fordi du er min gæst. Du er min gamle gæst. Ja, og der siger jeg tak og i lige måde. Tak fordi du sagde. Det hedder altså kun i lige måde. Nej, jeg sagde tak og i lige måde. Fordi jeg er glad for det, men jeg siger også lige måde. Tak og i lige måde. Det skulle da ikke. Hvad fanden er det her? Er det et juice? Nej! Hvad er det så? Det skulle da saft. Og lad være med at drikke af det. Det er 8 år gammelt.
Det sagde du lidt forkert. Det sagde du lidt for sent. Jeg tror, du sagde hov. Nå, vil vi gerne have noget at spille lidt foran? Ja, hvorfor ikke? Slap af, din kællingefugl. Undskyld. Prøv at se, hvordan jeg sad. Bare lad dig. Kom, jeg kan også bare gerne spille foran. Okay. Hvad kan fly? Au, for fanden! Og vi begge to har et liv. I can kiss to the sky. Vi begge to har et liv. Au! Eller vi begge to, vi skal dø en gang, og så er det bare. Men så skiftes vi bare til et game, eller hvad? Ja. Og det er solo, Nico. Det er alene. Det er Battle Royale. Ja. Så meget. Vil du spille uden byg eller med byg? Medbyg? Ja, jeg også. Jeg bruger alligevel ikke engang byg. Nå, det gør jeg, hvis jeg vil dø. Må vi gerne låne til på et tidspunkt, du var bedst nu, men må vi gerne låne det, eller? Så vil vi gerne optage en YouTube-video. Så vi har lovet med, at vi gerne vil at spille Fortnite nu. Det er i den næste video. Så husk at like og subscribe. Ses.